Jamen hold mig ude så længe som muligt, ikke også? Vi tager til i morgen, Kasper. Hej. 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 Fortæl mig et eller andet, der kan få mig til at glemme mit arbejde. Ja, jeg har haft besøg, og... Hej. Hej. Ja, jeg har gennemgået Frejas ansøgning sammen med hende. Nå ja, selvfølgelig. Du gør det virkelig godt som statsminister. Tak skal du have. Okay. Ja. Dom, jeg smutter også igen. Ja, fint. Tusind tak for hjælpen, Philip. Det var virkelig... Det er fint. Nej, dem kan du bare beholde. Okay, tak. Ses. Ja, vi gør. Hej. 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 Bum, bum.